Det jeg egentlig gør nu her med Ponto, det er, at nu er vi taget ind til byen, og det er vi jo selvfølgelig fordi, at det er, at hun har noget med de her biler, og hun kan finde på at jagte en gang imellem. Cykler, noget der går stærkt, skateboard, trolleys, kufferter og alle de her ting. Så det jeg godt vil nu her, det er, at nu er vi tullet lidt rundt ind i byen, gågaden, der kommer ikke lige så mange biler. Men nu sætter jeg mig hen her på hjørnet, og egentlig bare er. Og fordi jeg skal jo gøre det til ingenting. Jeg skal gøre det her til ingenting med biler og alle de her ting, så hun egentlig bare siger, at de er der bare, det er helt okay. Og så tager vi det, der kommer. Vi tager det bare, som det er. Der er ikke så mange mennesker i byen lige nu, men det gør ikke noget, fordi så der er rigeligt af biler, kan I se. De er all over, ikke? Og der kommer en bil ud i ny og næ, og så tager jeg den selvfølgelig hen på hjørnet, fordi der ved jeg, at der kommer bilerne, og de kører hen og skal holde og dreje og alt det her. Så følg med, så tager vi lige og går en tur derover af. Ponto, kom. Ja. Ja, der er godt skidt. Sådan der. Og så trak hun i øvrigt også, når vi sådan gik ud i byen. Men det er, kan I godt se, det gør hun ikke på samme måde mere. Stor lastbil, der larmer, ikke? Har stor virkning. Kigger efter den. Jeg giver hende en godbid, bare fordi hun kun kigger og ikke gør andet. Nu sidder vi os herhen på hjørnet her. Kan I se? Kom skal den. Sæt. Og så er det ikke fordi, at hun ikke må se. Nu kan I se, at jeg smider snoren herned. Træder hende sådan. Ja, det var godt, skat. Træder hende rimelig kort, altså, så hun ikke kan lave så store fejl. Fordi det her, det handler om, at der kommer også en anden hund, og hvordan ser det ud, og hvordan skal det se ud? Hun har også, hun er slet ikke sur på hunden eller noget. Det er bare, der fik hun øje på den, ikke? Det er bare, og hun sætter sig ned, så lægger hun sig. Det er fint. Jeg stikker en godbid ned til hende. Simpelthen for, at hun, jeg synes, det er en rigtig adfærd, hun laver. Slapper af, tager det roligt. Hun lægger sig jo selvfølgelig ned, fordi hun er en hyrdehund, det ved jeg godt. Men hun kigger egentlig bare på den anden hund, og når jeg har trådt på snoren, og ikke har den i hånden, så er jeg ikke en del af det her tryk frem og tilbage. Så har hun kun det her at arbejde i, og hun kigger så efter den der hund der. Nu er hun færdig med at kigge på den. Sådan, ikke helt. Hun skal sige, jeg kan lige se den derfra. Det er fint. Og hun er ikke i tryk nu, hun er der bare. Så viser jeg hende bare lige, at hun skal sidde ned. Ponto. Og det gør jeg med at tage hånden op sådan her. Og så får hun en godbid. Sådan så det her med bare at være her, og se, at de andre biler er der. Manden i lastbilen åbner døren, det larmer, det kan hun høre med det samme, det er derfor, at hun drejer hovedet og kigger derhen. Der skulle jeg have haft givet hende en godbid på det, ikke? Men det nåede jeg så ikke. Men det der sker i det, det er, at kløjs du i dem, skat? Ja, man kan også få for mange, ikke? Men det kan man ikke alligevel, man kan ikke få for mange godbider. Godbider flytter adfærd, det gør det bare. Kommer der en cykel her, der er en der. Det kigger hun så på der, kan I se. Og så en lift, der kører op. Noget mærkeligt noget. Alt det her miljøtræning, det er sindssygt vigtigt. Og jeg lader hende bare scanne nu. Det, der er det væsentlige, det er, at hun scanner og ser, hvad er det, der foregår. En, der ringer med en ringklokke. Og man kan bare få, for at stå og scanne, kan man bare få en surprise-godbid. Kan I se, det er den der, jeg stak ned foran snotten på hende. Det er sådan en, den giver jeg hende, fordi at det kan betale, altså det kan betale sig at stå og scanne. Der er en trolley der, kan I se, sådan en sådan vogn, ikke? Jeg prøver lige bare for sjov at gå efter den, så kan I se. Så forfølger vi den lidt, den der. Simpelthen bare for, at vi skal se, hvor dygtig hun er omkring det her. Når andre mennesker går med sådan en trolley der, hvad de har af betydning, ikke? Og I kan se, hun er egentlig ligeglad med den, altså. Hun siger, nå, det er bare sådan en der. Og så får hun den her. I gamle dage ville hun altså jagte den. Det gør hun så ikke nu. Det var fint. Og så stopper jeg egentlig bare op. Beder hende om at komme herhen sammen med mig. Og bare være. Og så går vi bare tilbage. Kom skal. Så det her med, at din udfordring, den skal du rent faktisk stalke. Ligesom jeg gjorde nu. De vidste slet ikke, at jeg gik efter dem. Kom, jeg skal. Sæt. Sådan. Sætter mig i samme position igen, ikke? Træder hende bare kort. Hun trykker mig på hånden. Siger, hey, så kan du godt aflevere. Ja, værsgo, det kan du godt få. De vidste slet ikke, at jeg gik efter dem.
og brugt dem. Men det handler faktisk om at storke sine udfordringer. Forstået på den måde, du skal ikke gå direkte på. Jeg har jo trænet hende i 3 uger nu. Så jeg har jo trænet hende i længe for at kunne det her. Og så nu ligger hun så bare ned og slapper af og siger, det der, det vil jeg da gerne. Så jeg har trænet hende intensivt i de her 3 uger omkring det her. Og det er jo derfor, at tingene begynder at lykkes nu omkring det. Så man kan altså ikke, når jeg siger, du skal stalke dem, så skal du ikke sige, okay, du er bange for edderkopper, så bliver du smidt ind til et helt rum med edderkopper. Nej, så skal du trænes op til, at edderkopper rent faktisk ikke er noget, hvis du er dig som menneske. Det er fuldstændig det samme, vi gør nu her med hundene. Det er, at vi lærer dem de 6 basale øvelser. Ligesom, tag det roligt, skat. Du skal trække ind af de her 6 øvelser op af hatten. Du kan i øvrigt læne dig op af mig, når du er utryg. Og fordi ofte så handler det om utryghed, eller også handler det om jagt. I det her tilfælde handler det selvfølgelig også om jagt eller hyrden, ikke? Så det er bare det. Og det er jo fedt at... Hvad så, skat? Så kigger hun op på mig. Det får hun selvfølgelig for. Fordi hun ligger fuldstændig afslappet med det her. Det er rigtig dejligt. Så det er det. Men jeg vil egentlig bare blive siddende. Jeg har ikke så meget mere at sige til det. Andet end at det er sådan her, vi træner det. Det er sådan her, vi gør det. Husk at stalk dine udfordringer. Du skal bare starte med at lave de her 6 øvelser først, som vi har, de 6 basale øvelser inde i vores VIP-akademi, eller nogle andre øvelser. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Men de her 6 øvelser, de er bare med til, at det er, at hunden den ved, den kan trække det op af hatten, den læner sig op af dig, det er faktisk sjovt at være sammen med dig, jeg kan gå pænt sammen med dig, jeg har lyst til at gå sammen med dig, det kan betale sig, det er rigtig sjovt, fordi at det er, at det er også dig, den voksne, altså den på 2 ben, der begynder at lave nogle af alle de sjove ting. Så derfor kan det betale sig at være nærheden af dig. Det er ligesom børnene, der føler sig trygge ved, når de kommer gående i den store gågade, at de så kommer hen og holder mor og far i hånden. Altså ligesom fordi, åh, oh, fuck, de er små, ikke? Og vi andre, vi er store, de ser det hele hernede fra. Det gør vores hunde også. Så det er lidt det samme med små børn, der kommer og holder forældre i hånden. Og ja, jeg har prøvet det, hvor at jeg kom til at holde den forkerte far i hånden. Og det opdager man, når man så... fordi ens far har jo den hånd, han nu engang har. Og så prøvede jeg. Fuck, og kiggede op, så var det en anden mand. Men han holdt mig bare i hånden. Og så trækker man hånden til sig, ikke? Nå, men sådan, det var bare en sjov lille historie. Men jeg træner bare videre med det her. Så god træning til jer andre derude. Så skal jeg.